det gjorde jeg ikke, Alinea. Nej, men hvis du havde spurgt mig, så havde du nok fået et bedre svar. For jeg var utrolig god til at give svar. Du kan tro, jeg kan svare fra mig. For eksempel, hvad er klokken? Den er lidt mere, end den var lige før. Og mindre end den er lige om lidt. Hvordan står barnet væk? Svar! Eller du dør. Hun blev sendt afsted på floden. Der var en dreng, der reddede hende. Det er løgn! Du fortæller eventyrs for os nu. Altså eventyr? Der findes jo flere slags eventyr. Der findes gode eventyr. Der findes dårlige eventyr. Der findes eventyr med dyr i. Eventyr uden dyr. Der findes eventyr med sang. Helt stille! Det sagde min mor også altid. Tid stille. Men det var jo lidt dumt, når vi kun var 6 børn. Så skulle hun jo have sagt 6 stille. Men det er ligesom givet en helt anden betydning. Samtidig kaldte hun mig en syvsår. Altså hun var helt gakkelagt. Hold nu mund! Får man til at miste tråden. Er det bomuldstråd, undertråd, sygtråd? Sig mig, har du set noget? Om jeg har set noget? Jeg er jo inde i hovedet. Det ville da være mærkeligt, hvis jeg ikke havde set noget. Se mig, jeg går med lukket øjne, for jeg vil ikke se noget. Har du set noget med baby? Altså først ikke. Så hørte jeg den her lyd. Forestil jer en meget højfrekvent lyd. Nærmest som en flagermus. Eller kat. Eller en lille bitte kælling. Eller måske i virkeligheden nok nærmere en bogfinke eller en spansk udsprog. Jamen den her lyd her, den kom så fra det der bitte barn. Jeg kunne ikke se, om det var en dreng eller en pige. For i den alder, der er det ligesom den blå hue eller en lysrød sløjf, der afgør det. Men hvis I kunne forestille jer det, havde barnet her ikke noget tøj på. Havde barnet noget usædvanligt i sin krop? Hun havde et mærke på sig. Eventyr, løgn og latin. Jeg siger jer, det var klammer. Totalt syret mærke lige på hoften. Hvordan slap drengen væk med barnet? Jeg ved det ikke. Han var tæt på korsvejen. Men jeg ved det jo ikke. Jeg var i lejren. Det var jeg også. Hvis du spørger. Det skulle vi ikke, Alinea. Ved korsvejen. Tæt ved Galadon. Har du set noget, Jay? Nej. Kun med Mardigan, der var døden nær. Hvad siger du? Han har ikke sagt noget længe. Eller jeg er bare blevet død. Hold mund! Før det ud! Nå ja, det havde jeg glemt at fortælle. Men Mardigan er død. Givet til fuglene. Og du har set ham død? Ja. Altså så død som han nu næsten kan være. Men er det ikke lige meget? Hvad rolle spiller det? Min forlovede. Sæt pigen tilbage i lejren. Vi må finde det barn. Og du våger aldrig at røre mig igen. Og fra nu af tiltaler du mig prinsesse Sorcia. Herført. Som de ønsker, prinsesse Sorcia.